Jeg har kodet Java siden 1995, og Java og Java EE og Spring og den slags, det er afgjort min hjemmebane. Det har jeg brugt rigtig, rigtig meget gennem årene. Det seneste stykke tid er så begyndt at møde Kotlin ude hos vores kunder, og det har fået mig til at tænke over, at måske skulle man kigge lidt mere på Kotlin som programmeringssprog. Det bør man nok også kunne, når man begår sig på JVM'en. Da jeg skulle lave et lille internt projekt omkring at producere nogle PDF'er, så tænkte jeg, at vi prøver at bruge Kotlin. Og det har jeg så gjort, bygget sådan et lille, mellemstort program i det. Og det har selvfølgelig givet anledning til en masse observationer og refleksioner, som det altid gør, når man arbejder med et sprog. Hvordan virker det? Hvordan virker det sammen med Java? Og ikke mindst, hvordan er toolingen og IDE'erne og sådan noget til det? Alt det vil jeg holde et oplæg om. Der vil være masser af kodeeksempler, så vi skal kigge på noget Kotlin-kode sammen og gå lidt ind i det. Og det sker alt sammen på næste faglige fredag, den 26. i 4., så kommer vi med. Jeg vil godt tage den en gang til. Ja.